Jeg hører ikke til de særlig fine ølsners, der hverken æder spars med sukkertang eller danser mavedans til natmaden. Men orden i huset og lys på trappen, det har vi sgu forstand på, også i min familie. Og så længe du opbryder i den her rotterede, så har du da nogen, der lymer passe dit job. Jeg ved nok, hvad jeg skal passe.